være til stede, og jeg vil få tingene til at ske. Jeg vil få regnen til at dale, og hænder til at mødes og gribe ud, og aldrig mere give slip. Jeg vil få folk til at åbne øjnene, og se hvad der sker lige foran næsen af dem. Se hvordan vi mødes og skilles uden angstprovokerende mareridt over at blive bundet og aldrig sat fri. Jeg vil få mit indre kaos til at ende, og lade alt stå stille, indeni og udenpå. Jeg vil tro på, at jeg kan møde et andet menneske uden forbehold. Jeg vil tro på, at jeg kan blive mødt uden forbehold. Jeg vil vende mit sind til at tro på forbundethed. Jeg vil drive alt, der understøtter min overbevisning om adskillelse. Jeg vil tro på en større. Jeg vil tro på en større. Jeg vil tro på oprigtig kærlighed. Jeg vil give slip. Jeg vil åbne mig og adlyde mit inderste små barneskrig, der raller med snot i næsen og tårne trillende ned ad kinderne. Jeg vil lade min kvindelighed være min kvindelighed og ikke en kliché. Jeg vil række sammen og blive mødt af den samme åbenhed. Jeg vil vise min sårbarhed, uden at jeg skammer mig. Jeg vil vende alt, hvad der før har været min svaghed, til mit formål i livet og min styrke. Jeg vil ikke klamre mig til et håb, men at jeg er færdig med at tro. Jeg vil vide, at alt, hvad jeg gør i mit liv, ikke er forgæves. At jeg for hver handling planter små frø, der forplanter sig, og før eller siden bryder op af den kolde jord, der dækker og omslutter alt, hvad man før i tiden kaldte menneskehed, men som i dag kun er tomme ord. Jeg muterer gerne til et helt andet væsen. Jeg vil gerne overdrukke og opstøtte totalt dette, hvis alt dette kan blive levende realitet for den jord.